You are so hugged, Nobi. Hey, Liam. Hi. I'm going to join you, mate. I'm just going to read something up for you, right? Yeah. Nobi Okambo er månedens spiller på CFM1. Han har spillet en god og stabil midtbane og en nøglespiller for holdet. Han træner nærmest hver gang, og selvom han ikke altid er den mest seriøse på banen, så stepper han op, når det gælder, og går for os. Og så er det faktisk også ret sjovt, når Anita hun er med i byen. Stort tillykke, Nobi. Tak. Giv ham en hånd, mine damer og herrer. Endelig, det tog også 2 år. Nobi, her, du får lige den her, og så 2 lækre billetter ud til FC Midtjylland, dit yndlingshold, gratis. Jeg skal lige printe ud fra nettet, ikke? Tillykke med det. Tak. Hvis jeg lige må stjæle et enkelt ord, vi har lige en... Nu synes jeg godt lige, vi kan give Nobi en hånd for at blive kåret som månedens spiller på CFM1. Han har aldrig været mere stolt.